Afsnittet før vores eget afsnit handler om, at Achilleus tager ned til havet for at græde ud til sin mor, havets gudinde Thetis, på grund af, at Agamemnon har taget hans krigsbytte Briseis. Agamemnon har højst sandsynligt taget Briseis, fordi at Achilleus og ham har haft deres egne personlige strider, og på grund af hans eget krigsbytte Chryseis er blevet sendt tilbage til Chryse. Det første afsnit, jeg gerne vil highlight, er dette. Derpå tog Thetis til orde og svarede med tårer i øjet. Ak dog, mit barn, hvortil har jeg fostret og født dig med smerte. Blot du dog sad uden tårer og græmmelse ved dine skibe, siden der kun er forundt dig så kort og stakket et livsløb. Nu skal du både dø ung og plages mere end alle andre. Og det siger hun, fordi hun er rigtig ked af, at hun har opfostret ham med smerte. Altså han skal være så meget i krig, og han har det så dårligt mentalt. Så hun er bare ked af det på hans vegne over hans tilstand. For inden vores afsnit er der også blevet sagt, at Achilleus gerne vil have, at Zeus skulle plage grækerne mere, end de allerede blev plaget, fordi han er så sur på Agamemnon. Så spørger han sin mor Thetis, om hun ikke kunne få Zeus til at gå imod grækerne. Men dertil svarer hun, at Zeus desværre tog op til de andre guder til festmad, og derfor kan hun ikke sige det til ham. Men hun lover ham så, at når han kommer tilbage, så vil hun gå op og snakke med ham omkring det. Og for at understøtte det, har vi highlightet det her afsnit. Zeus tog i går med alle de andre guder til festmad hos Antiokernes prægtige mænd på Okeanos bredder. Han vender hjemad igen til Olympen om 11 dage. Så sker der lidt et skift efter det, der skete før, og det handler så om, at Odysseus har ført Chryseis tilbage til Chryse, altså Agamemnons krigsbytte Chryseis, som er blevet ført tilbage til Chryse. Og derfor har vi valgt dette stykke. Så blev Chryseis ført ind fra det højtstående fartøj af den forslagne Odysseus. Han overgav hende ved alteret i hendes faders hånd og talte således til ham. Så det er altså Odysseus, der har bragt Chryseis tilbage til Chryse.